Når man skal prøve at smertelindre med plasterne, så kan det være 4 ting, der er gode at gøre, inden man går i gang. Nummer 1. En kort forhistorie. Hvad er årsagen til, at man har smerte? Ikke fordi vi skal lege læger eller doktor, men bare sådan er det, fordi man er væltet på sin cykel, eller fordi man har slået hovedet i en fodboldkamp, eller hvad det nu kan være. 2. Jamen, hvor er smerten hen? Og eventuelt, hvis det stråler nogen steder hen i kroppen, så er det også meget godt at vide det, hvis man har smerter flere steder. 3. Det her det er meget vigtigt. Det er smerteniveau fra 0 til 10, hvor 10 er det højeste og 0 er det laveste. Hvor ligger man hen på skalaen? Smerte har ikke nogen hukommelse, så man kan hurtigt glemme, at smerten forsvinder, så derfor er det meget godt at arbejde ud fra den her 0 til 10 skala. Og så 4. Sørg for at drikke masser af vand, fordi vand kan være med til at forstærke virkningen af plasterne. Når vi arbejder med smertelindring, så bruger vi typisk det mørkeblå plaster, der hedder Aeon. Vi bruger typisk det gule plaster, der hedder Glutation. Og vi bruger selve smerteplasteret, der hedder Icewave. Icewave, det er sådan et sæt, hvor der er en brun og en hvid i. Og så har vi sådan en fin lille krop her, som illustrerer, hvordan vi gør med plasterne. For at opleve en rigtig god effekt og for at åbne op for kroppens blokeringer, så gør vi typisk det, at vi sætter Aeon-plasteret i nakken, og vi sætter glutationsplasteret enten ned på højre fod, eller simpelthen også bare lader folk holde den i højre hånd. Så enten på højre hånd eller ned på højre fod. Der har det en rigtig god effekt. Hvis du har tiden til det, så vent gerne 15-20 minutter, inden du går videre. Typisk så vil de fleste folk faktisk opleve, at de måske har en mindre smerte allerede ved at få de her 2 plaster på. Herefter begynder vi at kigge på, jamen, hvor er smerten sådan helt specifikt. Og på det viste eksempel, der er det en, der har smerter nede i lænden eller nederste del af ryggen. Så det man starter med, det er, at man tager det brune Icewave plaster og sætter på midt på smerten. Og det hvide plaster sætter man så på via det, vi kalder urmetoden. Start med at sætte det på kl. 12 og vent cirka 30 sekunder og 1 minuts tid. Hvis der ingen reaktion er, så flyt det videre til klokken 3 og lad det sidde der i cirka 30-60 sekunder. Stadig ingen reaktion, videre til klokken 6 og sidst til klokken 9, og derfor kaldes det urmetoden. Hvis det ingen har effekt med urmetoden, så kan du prøve at lave en større urmetode, hvor du tager den hvide og simpelthen flytter lidt længere væk fra den brune. Og hvis det er, at smerten nu stråler et eller andet bestemt sted hen, så kan det være rigtig godt at sætte den hvide derhen til, hvor smerten stråler hen. Hvis du stadig ikke oplever nogen effekt, jamen så prøv at lave et gennemskud. Det har tit en rigtig god effekt, så du forestiller dig der, hvor smerten ligesom er på den modsatte side af kroppen, der sætter du den hvide Icewave hen. Sørg for at have tålmodighed, hvis der sker en reaktion, det vil sige, hvis det bliver varmt, eller det begynder at krible lidt, eller snurre lidt, så er det tit et tegn på, at de faktisk er ved at arbejde plasterne, så skal du ikke lige skynde dig at flytte dem videre, så lad dem sidde og arbejde lidt. Og oplever du, at smerten flytter sig, det er da også tit, man kan opleve det, men det betyder altså ikke, at smerten er ved at flytte sig, det betyder bare, at vi er ved at lindre der, hvor smerten er lige nu, så det er også et godt tegn, hvis en person oplever, at smerten er begyndt at flytte sig. Så kan du eventuelt flytte den hvide derhen, eller du kan prøve at sætte et ekstra sæt af Icewave på. Hvis du oplever, at du godt kan få smerten lidt ned, men ikke kan komme helt igennem, jamen så kan man faktisk gøre det, at den her glutation, som vi enten har i hånden eller nede på foden, du kan prøve at stacke den, som det kaldes, hvor man sætter den direkte oven på den brune. Man kan stacke generelt med plasterne, og Y8-serien, altså Aeon, carnosin og glutation, er typisk rigtig gode at prøve at stacke med. Så prøv dig lidt frem, hvis den ene ikke har en effekt inden for kort tid, så prøv at sætte en af de andre på. David Smith har flere gange fortalt, at for at få rigtig god effekt, hvis folk har smerter, jamen så sætter han faktisk et ekstra sæt Icewave under fødderne, eller også de her energiplaster, som også er et hvidt og et brunt. De kan begge to have en gavnlig effekt, så det er også værd at huske på, hvis man ikke kan komme helt igennem med smerterne.